Sidder du på deres skød for at blive venner med dem? Nej, for at få en smøg. Må jeg ikke sidde på skødet af mine venner? Du sidder på skødet af dine venner for at få en smøg? Det er det, du lige står og siger? Ja, og hvad så? Hvad fuck er det for noget? Må jeg ikke sidde på skødet af folk, at du siger for at få en smøg, for at få en smøg. Og hvad så? Hvad er det for noget, Ole? Altså, helt ærligt. Jamen, jeg sidder lige på skødet. skødet. Lad være, Jonas. Seriøst, Jonas. Gå væk. Hvor? Hallo, jeg melder dig til politiet. Jeg lover dig. Hvad er det? Seriøst. Hvad er det, jeg står og læser en besked? Okay, Nikolaj, sig til mig. Du sagde, at Amanda lige har sagt noget dårligt om mig. Nej, jeg sagde, at din veninde har sagt noget. Okay, hvad er det? Hvem er det? Jamen, jeg kan ikke brænde nogen. Jeg har respekt for dem. Okay, hvem er det så? Hvad er det, de har sagt? Ole, tag dig nu sammen. Tag dig nu sammen, din spasser, mand. Er det det eneste, du kan gøre, mand? Er det det fucking eneste, du kan gøre, Ole? Er det fordi, misbruger du? Ole, tag dig fucking sammen. Lad os... Ej, mit navn er Jonas. Ja, det er live fra Gadevang, ikke? Jeg mener det. Det er alvorligt, det her, mand. Det er for sjovt, det. Okay, det er ikke for sjov. Det er ikke for sjov mere. Vil du slås, kam? Jeg løber med, Jeg skal ned ad vejen, Hvorfor skal du gøre det? Sig lige, hvad der du mener så. Hvad laver du? Lad nu være med film, Jonas, seriøst. Hvad? Tør du ikke sige sådan noget på film? Er det nogen andre, der ikke må se? Er det nogen andre, der ikke må se? Du bliver nødt til at stemme i kasket for at få noget opmærksomhed, mand. Så sig, hvad fanden du mener, det du siger til mig. Så sig, det var en løgn, det du sagde. At hvad? Sig du en løgner, så. Det var dig. Jeg er en løgner. Godt. Ryk dig så. Fucking løgner, mand. Det er dig, der lyver. Løgner. Jeg lyver fandme ikke, mand. Svensker lyver. Så du svin. Ole, tag dig sammen og gå til venstre. Nej, det er Du rører ikke så. Ole, tag dig fucking sammen, jeg mener det. Tag dig nu sammen. Skal jeg røre dine ting, du ejer, eller hvad? Ole, tag dig sammen for helvede. Ole, fucking tag dig sammen, mand. Okay? Tag dig nu sammen, hvad fuck er det, du ikke fatter, mand? Fuck, du er fast, hvad du er, mand. Smil til kameraet. Det er live. Ja, det bliver nødt til at gøre sådan noget der mod dig, Ole, for du fatter noget, mand. Du er dum om i hovedet, hva'? Jeg ved ikke, hvad der sker. Det er Gadevang, mand. Det er Gadevang. Du er fucking dum i hovedet. Jamen, hvad laver du? Hvad laver du, mand? Tosset, mand. Jeg står og sparker til en syg. Fuck, Godnat. Hvad er det for i dag?